Hvad er den nuværende fase af månen? Det er fuldmåne. Hvad er den nuværende fase af månen? Det er fuldmåne. Den næste fase er at udfylde et ansøgningsskema. Den næste fase er at udfylde et ansøgningsskema. Vedlæg et nyligt fotografi til dit ansøgningsskema. Vedlæg et nyligt fotografi til dit ansøgningsskema. En ordreformular er vedlagt for din bekvemmelighed. En ordreformular er vedlagt for din bekvemmelighed. Vi tog en omvej for vores egen bekvemmelighed. Vi tog en omvej for vores egen bekvemmelighed. De tog en omvej omkring trafikproppen ved at gå sydpå. De tog en omvej omkring trafikproppen ved at gå sydpå. Med flere biler på vejene er trafikpropper uundgåelige. Med flere biler på vejene er trafikpropper uundgåelige. Er social ulighed uundgåelig? Er social ulighed uundgåelig? Folk er bekymrede over social ulighed. Folk er bekymrede over social ulighed. Man kan se stigende bekymring over folks rettigheder. Man kan se stigende bekymring over folks rettigheder.